Velkommen her til Sejling. Vi befinder os på Sejlingssvingen nummer 3, ret centralt i byen. Det er en by, der er i rivende udvikling, og så kun ligger cirka 5 km fra Silkeborg centrum. Tag med rundt og kig. Boligen indeholder en rummelig entré med direkte adgang til fordelingsgangen. Herfra er der adgang til et hyggeligt spisekøkken, som ligger i forbindelse med den store vinkelstue. Så her er det nemt at åbne op og lave et åbent køkkenalrum. Ydermere er der 3 gode værelser. Et badeværelse, som er opdateret i 2018, samt et bryggers. Vi er meget tæt på motorvejsforbindelsen, og vi har en grundudstykning, der ligger lidt længere ned ad vejen, som gør, at priserne i området er på vej opad. Huset står forholdsvis oprindeligt med de oprindelige døre og skabslåger her i huset, som giver en masse fed æstetik til boligen. Derudover er der en dejlig garage. Lyder boligen herinde bagved som noget for jer, så tag fat i os, så kom ud og fremvise for jer, så kan I ud og opleve den her fantastiske stemning, der er her i byen, og de gode muligheder inde bagved.